tror jeg ikke. Vi tror, at den er færdig i forgårs, eller var færdig i forgårs. På den her rejse, der har jeg fået lov til at tage Kenneth Faber med på klavis. Spiller et klassisk percussion-instrument fra Sydamerika. Der kommer selv noget guiro på et tidspunkt. Jeg har været så heldig at få Charlotte med på anden stemme. Jeg har Carsten med på guitar. Jeg har Rune med på keyboard. Torben på bas. Og master drum session Claus på bongos, stortrum og hi-hat. Det er et salsa-nummer, og salsa betyder sovs. Så sovs, det er en god sovs blandet af latinamerikanske rytmer og lidt rap og lidt cha-cha til sidst for at drille vores musiklærer. Før var jeg